Hej, vi hedder Tesco Value. Vil vi gerne spille Catchy Cathy for jer. Det er Magdalena på kontrabas, Daniel på guitar, Linda på trommer, Martin Bennebo på akkordeon. Jeg hedder Teslav, og I får Catchy Cathy. Vi spiller noget, der en del side af det minder om Tom Waits. Vi kender ikke så meget til Tom Waits, men vi har hørt lidt af ham. Vi synes måske, det passer, at vi kan godt lide ham. Men jeg tror, det er sådan popsange, som vi bare arrangerer på en meget speciel måde. Jeg skal skrive nogle fede popsange. A little catchy, she just turned around and made that corner. With pulling sheets, stepping feet, let it all be sure now. Have you ever been on those birds? Nogle piger, i 94, de kaldte mig Tesco Value, og så kom jeg hjem til Danmark, og så ville jeg gerne have et band, der hed Tesco Value. Så klinger det godt. Så synes man, det er sejt, og så kan man ikke lade være. Selvom andre synes, det er måske ikke særlig sejt, men man synes selv, det er rimelig sejt. Det klinger godt. Tesco Value. Vi har udgivet en lille plade, den hedder Tesco Value. I kan finde den i de københavnske forretninger, på internet gennem Cope Records, og den burde også være at finde andre steder i landet i mindre udvalgte pladeforretninger. Det er os. Tesco Value. Yes. What could I do? Questioning my little baby. Put me, get me right, get there. Can't you get there? I think I just went crazy. Can't you get me? I just thought about swinging myself in your toes and tails later. Og bagefter skal vi være fulde.